No.
Og mor længe leve! Hurra! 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 Og så lange. Hurra! Og hun har fået en strap i sodavandsglas. Så hun også halsnalleren. Det kan godt være, at nogle af jer tænker, højere. Det kan godt være, at nogle af jer tænker, hvorfor i alverden skal vi have om en Svejman om skolen? Det er fordi, jeg har erfaret, at rigtig mange unge slet ikke kender design. De ved ikke, hvordan de fleste mennesker levede i Danmark for ikke så mange år siden. Og det kan også godt være, at de ældre har godt af at tænke på, de ældre ved også godt, at de gode tider. Verden er grusom, men det er den altid været. Livet er alligevel underligt. Derfor kan jeg gæste alle jeg ved med at lade jer gå på at knytte og kvaliteter. Derfor har jeg valgt sangen, da vi bygge i verden. Fordi bygge verden hver især det er nu altså også en sang om mig selv. Men det er altså mere et billede af tiden fra 1922, da jeg blev født, og 80 år senere, altså i år 2000. Det er altså sket store forandringer i de menneskelige år. Den sidste sang, jeg gerne kommentere, jeg startede i 2014. Vi er en stor del af Danmark i krigen 1864. Men 10. juli 1920, den blev Sønderjylland taget tilbage til Danmark. Tænk på at dele alt med Sønderborg, Stykket Mølle, Gråsten Slot, Retshude Højskole, Tønder, Møgeltønder og meget mere tilhørte Tyskland. Se på det lille landkort her på Slot. Jeg har 3 oldeforældre, som deltog i krigen i Tyskland. Men jeg kom så op af den lille dejlige velkomstsang, som jeg også har mig i dag. Jeg vil ikke kommentere flere sange, for det er helt indlysende, hvorfor jeg valgte de andre sange. Jeg ved ikke, om vi når at synge alle de sange i aften, for vi skal sange også. Det skal være tid til at snakke og danse. Det for øvrigt er mange af sangene jo lige til at danse efter. Og den, der har mere lyst til at røre benene, kan naturligvis bare gå ud og danse, mens vi andre synger. Men jeg synes, at vi skal begynde med sang nummer 1 i vores familie velkomstsang. Det er på side 2.
må skyldes. Ja. Nej, men det er ikke færdigt, det er ikke færdigt. Men nogle af jer så lidt tørre ud i halsen. Der kommer 4 vers til jer. Hvad? Er den færdig? Nej, undskyld. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Tillykke, mormor! Rigtig mange tak for en dejlig der går over 50 år tilbage med familievester her i forsamlingen. Og jeg er sikker på, at alle de tilstedeværende er meget glade for den fest, du giver her. Jeg håber, at vi kan fortsætte den tradition mange år endnu. Og når vi skal holde tale for dig, så er det jo ikke svært at finde emner. Du har foretaget så meget og indeholder så mange ting, at det i høj grad har været et spørgsmål om at skulle begrænse sig, for at denne tale ikke skal vare festen ud. Og vi skulle jo også gerne have noget mere at spise og ud at danse og synge, inden vi går. Og nu at starte med den mere offentlige del af din tilværelse, så begyndte du i det små i Nordbyen. Du fandt hurtigt ud af, uden at have gået på Handelshøjskolen,
at dine idéer kunne bære. Og via Nørregade endte du i Rødegade, byens fornemste forretningsgade. Du vidste, igen uden at have studeret på Handelshøjskolen, hvordan din forretning skulle markedsføres. Og foruden et sejludsalg, havde du også en omfattende postorderforretning. Og så vidt jeg ved, endte du med at have den største forretning i landet inden for din branche. Med hensyn til den private del af din tilværelse, så manglede der kun et par år, før du og far kunne have guldbryllup, da far døde. De fik 3 pragtfulde børn. Og indtil videre har du fået, så vidt jeg kunne tælle, 11 pragtfulde børnebørn. Og igen, indtil videre har du fået 10 oldebørn. Dem kommer der nok flere af. Og det er i hvert fald ikke vores skyld, at befolkningstallet i Danmark er stagnerende. Hun har også nogle pragtfulde søstre. Du har haft. Og det var det, jeg havde streget ud igen. Det var godt. En af dine mange egenskaber, som jeg beundrer dig, er din utrolige energi. Selv mens du havde forretning, havde du altid tid til os børn. Og nu hvor du ikke mere har forretning, har du stadigvæk en masse bolde i luften. Du spiller bridge, og jeg kan se, at nogle af dine bridge-venner er her i dag, eller bridge-veninder er her i dag. Og lige nu har Tom specielt. Da de var mindre, har du læst utrolig mange eventyr for dem. De har altid oplevet dig som en rigtig bedstemor, og jeg ved, at de elsker dig højt. Allersidst vil jeg igen takke dig for denne fest, og ønsker dig tillykke endnu en gang. Og jeg vil bede jer alle om at rejse jer og skåle for mor. Mor længe leve! Hurra! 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 Så er det langt. Hurra! Skål! Som Fritz, hvis man skulle høre lidt fra Dorits dejlige søskende. Det er helt mærkeligt at forstå, at vi har sådan en 80 år. Hun siger da også, at hun føler sig ikke gammel. Og vi andre, vi kommer i at det dejligt efter, og det er utroligt svært at forstå. Der sker naturligvis store forandringer fra alle i løbet af 80 år. Men forandringerne har været særlig store for Doris. Hun blev født den 6. december 1922, som nummer 3 af en børneflok på 6. Hun blev født på en lille gård ude i Kontor Bullerøje, eller Kontor Park, langt ude, hvor kravene vender og flyver tilbage. På den lille gård nede var man hverken elektrisk lys, toilet eller badeværelse. Men vi klarede det alligevel. Vi flyttede på Udløje i 1930, og
Om vinteren bor vi i en villa, flot villa i øvrigt, inde i Kondrup tilhørende Svanstedts. Og så i foråret den 39 følte vi til et husmandssted på de 10,5 land ved Bjerghav station. Det vil sige, at vi flyttede fra en gård til et husmandssted, altså et socialt tilbageskridt. Stuet i dag var meget gammelt og umoderne. For eksempel var køkkenbordet at lave uhøvlede, uplade planker, og ben var grænrafter, der hverken var afbakket eller afknastede, og som var bakket ned i gulvet. Det var med stenpækning, som på gårdpladser, og så var det hønshus op i køkkenet. Vandpumpen stod lige uden for bryggersdøren, og man pumpe kom der eget ud af tunet. Der var ikke sten, der var der lige at starte med gulv. Forklaringen var den, at det var en ejlbehavn 2 meter fra brønden, som var løbet over brønden. Vi hentede vand på Snallegrund, det hed Godfrøsen. Og noget af det første, vi lavede, det var at grave en ny brønd op inden af. Doris har gået i skole i 7 år i Kovsted skole, hvor der var 2 klasser. Store klasse med 4 årgange og billedklasse med 3 årgange. Der var en lærer, det er Svendstrup, og han var god til høretæver. Og der var en skolestue med nogle flotte bængebord, der var malet hver sommerferie. Da Doris var 13 år, var hun den største pige i Kovsted skole. Og jeg kan også huske, at da var hun 18 år, og var hun bil og Doris Lisgaard. Vi fik 3 langbenede børn. De lange ben var en af for Doris ben vækst så voldsomt. Og så begyndte karrieren som forretningskvinde at tage fart. Hun startede med at slå knapper, og hun har utrolig mange knapper. Husmandsdatter Jakob Mose, med 7 års skolegang og uden anden uddannelse, blev en af de førende forretningskvinder i Randers, hvor man på brancheforeningen med store villaer på byens fineste strøg, hvor man også samlede børn og børnebørn, forældre og søskende til gode sammenkomster. Nu spiller hun brits med andre af byens fine damer. Det har været en imponerende karriere for Tøsen, der er født i Kondrup Uldøjen. Og så har hun fået en stor, dejlig familie. Køn familie. Og det kønnede ikke nogen fremme. Doris var ikke faktisk en skønhed i sådan noget. Det ved andre ikke. Det er faktisk. Og man skønhed i sådan noget. Så er det jo sådan, når børn er kønne, får de kønne partnere, og så giver de kønne børn. Fordi de fleste i vores familie, der er jo heldigvis nogle undtagelser, de fleste i vores familie bliver gamle. Nogle var 90, vores bedstemor blev 92, og hans faste blev 90. Så var det blive gamle. Hvad det? Og Poul kom ned, hvis vi flytter op. Skal vi rejse os i en udgang? Hurra! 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 Skal vi synge lidt? Ja. Hun skal leve, hun skal leve, hun skal leve højt. Hurra! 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 Bravo! Bravo! Bravissimo! Bravo! Bravo! Bravissimo! Bravo! Bravissimo! Bravo! Bravissimo! Bravo! Bravo! Bravissimo! Og giv at det må gå en veller, gå en veller, gå en veller. Giv at det må gå en vel i mange, mange år. I mange, mange år. Jeg kommer lige til at trykke et kort øjeblik. Det skal nok klare nu. Pak, hold den nu. Ja. Skal vinduet ikke snart lukke?
Og så lige den allersidste. Den hedder den omte vej.